igennem en bukselomme eller noget. Du optager på hovedet noget. Du skal herover på den anden side. Nå, det er der, den er, ja. Tak. Nu når du redigerer hans ord, så laver du meget en masse lydstift med den der hat, der står på den anden side. Ja. Bare ikke, der var noget svært at køre med. Thank you.
Jeg kan komme ud over sengekanten. Så er vi her. Hvor meget er det?